strategisk samarbejde. Og jeg vil være ærlig at sige, at lige nu så føler jeg, at jeg rent faktisk bliver udnyttet, og at jeg ikke bliver taget alvorligt. Du spiller sådan på to spor, både at vise hele tiden, at du er en relevant partner, men også at have i baghånden, at hvis det viser sig, at I ikke kan blive enige, så skal du gå. Du skal ikke smække med døren, men du skal være villig til at sige, at det her er ikke noget for dig. En svær balance. I næste video så viser jeg, hvordan at jeg forsøger at angribe den her udfordring lige nu. Så vi ses i næste video.